Hej og velkommen til den her video. I dag sidder jeg sammen. Sæt, det er ikke YouTube det her. Onsdag den 28. august, der vil vi rigtig gerne invitere jer til et arrangement, hvor I kan lære meget mere om, hvad man har i muligheder, hvis man tager en erhvervsuddannelse. Vi skal snakke med fire mega seje gutter og gutinder, som er direktør i deres egen virksomhed. Og det er ligesom alle sammen nogen, der har taget en erhvervsuddannelse og så nået mega langt i den branche, de er i. Og det bliver mega spændende. De er super seje. Og Sebastian og jeg, vi kommer til at guide jer sikkert igennem aftenen, så I med garanti får en mega sjov aften. Ja, det er jo også min første dag, den 28. så jeg håber lidt, der kommer nogen og fejrer den med mig. Der vil være masser af mulighed for at stille spørgsmål, og hvis ikke I gider på gymnasiet, ligesom alle de andre, så er det i hvert fald en mulighed for at blive klogere på, hvad man kan med en erhvervsuddannelse. Helt sikkert. Så vi håber rigtig meget, at vi ses. Ja, det gør vi. Vi ses. Hej.